Chimpe, der slår bolden ind mod netop Boubacar Sané. Affald lige ved buen, og så afslutning Conor O'Brien. Løs bolds afslutning, og stangen tager fra André Bjerregaard. Lille aftræk. Han fortjente bedre skæbne. Den har han ikke chancen for at tage, Jesper Hansen. Helt dommerstaben. KLF mod Kesslers banemand Andrew Watts i morgen aften. Noget af et brag her. Er det Lyngby? Jeppe Kjær sparker, og redning Dannevang. Jeg ser her engang Rygaard, der igen med venstre ben lægger den skråt tilbage. Jeppe Kjær, som laver et godt træk. En 5-7 rigtig gode minutter for Lyngby. Ja, Jeppe Kjær fri. Gevaldig markeringskiks der af Sané. Hvad laver Sané egentlig? Ligesom om koncentrationsmæssigt Lyngby lige nu, synes jeg, væk. Har flere fejlafleveringer og har givet de her dødbolde. Og kun her, 1-3 på et kort hjørnespark. Ja, det er ikke smart. Og det er, rammer den stangen igen. Jeg tror, det er Åbæk. En, der er blå. Det er for lidt. Så er der tid til det her. Det er godt heldet. Gemmer. Langt træk, og så er der bagrum til André Bjerregaard, der kommer afsted. Tauber smider sig ned. Straffespark til Horsens. Det er meget kontroversielt. Kim Aabæk, jeg synes ikke, han laver frispark. Han træder bolden til sig. Der går han ned. Ja, der er straffespark. Der er straffespark. Og det er klubbens gamle søn, Kim Aabæk, der kan straffe sin tidligere arbejdsgiver. Kim Aabæk overfor Jesper Hansen. Det er 1-0, og den er smasket ind, den der, med venstre foden. Horsens er i front i Lyngby. Og et vist pres er der på ham. Det formidler han altså meget godt, ikke? Fordi han kommer til sin gamle klub. Der er lidt ekstra spænding på. Jesper Christiansen får en tilfældig bold. Ojo sparker! Superredning denne vand. Den tredje, han har i aften. Han kommer hurtigt ned. Vi så det også i første halvleg. To situationer, hvor han... Ja, han gør så bred. Thomas Sørensen er lige ude at få det singer af David Nielsen, når han giver efterfølgende melding om, at hjørnesparket lige skal trækkes lidt i hælen. Der er muligheden. Han bliver reddet på målstregen af Åbæk. Larsen afslutningen. Sané akrobatisk. Saxe sparker bolden væk.